Inde bag vores store ballemuskler gemmer der sig en lille tværmuskel. Den hedder piriformis. Det er en lille muskel, der ofte giver store problemer, især når vi har dyrket sport. Finessen ved musklen er, at vores iskastnerve går igennem musklen, og når vi har dyrket sport, har musklen det med at spænde op, så sidder den og trykker på vores iskastnerve, så får vi ondt enten op i lænden eller ned i benet. Nu viser jeg en strækkeøvelse, som I kan lave, når I har dyrket sport, og så I undgår, at musklen spænder op. Ned og ligge på gulvet, tag fast om knæet, fast om foden, og så trækker I op mod jeres brystkasse og holder spændet i cirka et halvt minut. Vi vil gerne presse stille og roligt op mod brystkassen, ingen hårde ryg. Så skifter I over, fat om foden, fat om knæet, trækker op mod brystkassen, stille og roligt øger trækket og holder den i et halvt minut. Laver I den øvelse, så sparer I rigtig mange penge til massage. Jeg burde ikke sige det, men jeg er en flink fyr.